Hvad har fået dig til at lægge denne vinkel der med sportslivet og tennisstjernen og hendes træner og hendes lidt dubiøse far? Hvor har du fået den idé fra? Jamen jeg fik sådan set, jeg så et tv-program om en hestepige, okay, som også tænker, ej, altså det, hele det der scenarie der og med træning og alt det der, og også det der med, at den unge pige bliver presset sådan, og også selv går så meget op i at få en identitet igennem, altså sådan en hobby, eller hvad kan man sige, ikke en sportsgren. Men altså, så er jeg jo selv vanvittigt bange for heste, så det der med at lave noget med en hestefilm, det og så tænker jeg, om tennis har jo sådan set den samme ramme, stramme ramme, ikke? Og det er jo ikke, fordi jeg mener det sort, fordi der er jo også en masse fantastisk ved at fordybe sig og blive meget dygtig og sådan noget, men det er jo, hvor i vores samfund er man lukket inde i nogle meget, meget faste rammer. Det er man i sådan en situation, hvor man skal op og præstere det ypperste. Og derfor valgte jeg sådan en arena. Og så tennis var jo billigt, altså nogle billige billeder at lave, ikke? Ja, udstyrsmæssigt har det ikke været så kompliceret, som hvis du skulle have rideheste. Ja. Så, for det er jo sådan, kan man sige, sådan den mest påfaldende modernisering, du har lavet af Strindberg. Nej, så har du også lavet en ting, hvor du ligesom har forøget faderens rolle, for så vidt som faren slet ikke er til stede hos Strindberg, men bare er en person, der ligesom er i det univers, ikke, hvor datteren figurerer. Mm. Og der har du Jesper Christensen, som jo har været en trofast medvirkende i din række af de her minimalt producerede film, du har lavet. Hvad har fået dig til ligesom at trække faderskikkelsen ind i det? Man kan sige, det er jo sådan din mest påfaldende tilføjelse til den strindbergske tekst. Man kan sige, det var lidt et krav i forhold til at få den ud som i distribution på den måde, at distributionsselskabet sagde, hvad de måske har ret i, at man kan ikke have Jesper Christensen i åbningsscenen og så aldrig se ham mere, så bliver folk fuldstændig skuffet. Mm. Og så den historie, jeg fortæller som en sidehistorie i Frøken Julie, eksisterer jo i virkeligheden, men bare som en baggrundshistorie, så det er jo ikke noget, jeg frit har fundet, fundet den på. Den ligger i teksten. Ja, den er bare blevet trukket ind i vores filmiske virkelighed. Så hele gangster motivet i det, ikke? Og ja. Så det var altså det var okay, og altså folk der altså der er mange der er glade for de der to drenge sammen der i filmen, så det var også sjovt at lave. Ja. Jeg tænkte på det, som så man kan sige var det centrale ud over klassetilhørsforholdet. Det, der ligesom sætter klassekampen på spil hos Strindberg, som for øvrigt kalder sit værk for et naturalistisk sørgespil. Mm. Og det er jo selvfølgelig noget, man sikkert også må forholde sig til, når man skal lave en film ud af det. Man kan sige, at det, som jo er skæringspunktet mellem de her to klasser, det ligger jo i det seksuelle. Mm. Hvad er dine tanker om selve den seksuelle konflikt i stykket og i din film? Ja, altså man kan jo sige, at altså jeg synes, det er meget dragende det der med, at den unge pige, som jo leder efter accept, kærlighed, byder sig til hos sin træner for at få. Det er ikke nok bare at blive korrekset og blive guidet, men hun vil have den der ekstreme nærhed, som hun har savnet hele sit liv. Og det kan man jo så sige, så møder hun jo så træneren, som jo bør sige fra, men fordi han har jo et hul i sig selv, også i forhold til at have oplevet så mange situationer som underdog, så at fristelsen at ligesom komme op og få magten, den er for stor,
Så derfor skal han jo forføre den unge pige, for ligesom selv føle sig, at han er noget værd. Og det kører jo så hele stykket, at den magtbalance, den vender mange gange i løbet af fortællingen, fordi at overklassepigen har jo en naturlig selvværd, som når hun kommer for langt ud, så kan hun lige få den vendt, fordi han ikke har de rigtige manerer, han ved ikke, hvordan tingene ordentligt foregår. Og sådan, altså det, der har interesseret mig, det er den der magtkamp i forhold til sex og i forhold til dannelse. Og altså den naturlige erobring af en arena, kan man sige, eller en situation. Men man kan så sige, i og med at hun jo så går i seng med sin træner, så har hun jo sådan set mistet alt, selvom vi siger, at det er en moderne tid. Men hun har mistet sin forbindelse med sin lærer, og hun har fået sin fars foragt, fordi at han bliver jo automatisk til en latterlig nar, der ikke kan sørge ordentligt for sin datter, men sådan en anden rangs træner der kan komme ind og lave så meget ballade, ikke? Det fremstiller jo ham som en svag person. Og, men der tænker man måske alligevel ud fra et moderne synspunkt, ja, sådan har det sikkert seksuelle forhold på tværs af klasserne, var sikkert en lidt hys-hys ting i 1880'erne, og faktisk var det jo den sommer, hvor Strindberg hernede, da han boede på Skovløs der i Søllerød, havde jo en pludselig affære med en ganske ung pige, der hørte til på ejendommen der. Ikke? Mm. Og ja, det var jo sådan Strindbergs særlige stil. Og det har selvfølgelig været noget, som var vildt forarveligt. Men man tænker måske, i dag vil man ligesom sige, nå ja, okay, så er der nogle unge mennesker, og så har de lige en affære med hinanden. So what? Jo, det, sådan her er det jo, hvis du bare ser det udefra. Det er klart, altså vores fordomme er jo ikke så kraftige længere. Men hos den enkelte person, altså det drama og den tragedie, det er for frøken Julie, eller fra Julia, som jeg jo kalder hende, ja. Det bliver jo ikke mindre af, at altså, hun har jo spillet nogle kort rigtig dårligt, altså i forhold til sit eget liv. Det mærker jo en, om man er en moderne kvinde eller hvad. Det bærer du med dig. Og det selvfølgelig er det også derfor, det er sådan en skæbne fortælling. Til alle tider er den gyldig. Selvom vi har en anden måde at omgås hinanden, fordi at det er jo, men det er jo så måske min måde at se verden på, ikke? Jeg tror, at det betyder noget, de ting, man gør, ikke? For Strindberg sender hende jo ud i undergangen, kan man sige, meget definitivt, sådan ligesom ligger det, at vi kan se, hvad der skal ske. Og det samme gør du jo, hvor man måske også ville tænke, det er en voldsom reaktion på det her drama. Og der vil man ligesom tænke, jamen det kommer jo blandt andet for Strindberg, men det er jo ligesom op til dig at forsvare, at jamen, sådan kan Julie også gøre i dag. Hvad har du ligesom tænkt i om den slutning? Ja, altså, jeg synes, altså hun bliver jo lidt, hun mister fodfæste undervejs. Det er jo en opløsning, man ser. En ung pige, der er jo, ja, hvad kan man sige, altså det er jo ikke en depression eller sådan, men hun bliver lettere sindssyg, som måske kan man sige, er en konflikt eller noget, der har ligget i hende, way back fra hendes mor og hendes historie med hendes mor og alt muligt, som lige pludselig slår ud i lys lue. Og så har hun er jo ikke blevet rustet til at leve det almindelige liv, til at klare alle mulige problemer. Og så det første gang, hun fatalt oplever, at hun har lavet et fejltrin, hvad det, vi har været vidne til, jo er. Det gør, fordi hun er en svag person, og ikke rustet særlig godt. Det gør så, at den letteste løsning, det er at sige, nu vil jeg ikke være her mere, nu vil jeg ikke se nogen i øjnene. Men vi ved jo ikke, om det er det, der sker. Altså, den er jo åben til sidst, ikke? Ja, ja. Men det er klart, vi ser en person, som ikke er rustet til at klare livets modgang. Hmm. Og det synes jeg var rigtigt at holde fast i.
For der er rigtig mange, der ikke er rustet til at klare livets modgang. Og jeg synes måske, at, at det er jo derfor, vi fortæller hinanden historier. Det er jo for, at vi kan blive rustet til at klare livet og omkring os, og også til at få noget ud af at være sammen med hinanden. Altså at få et eventyrligt liv selv. Og derfor må du gå til nogle ekstremer i dine fortællinger. Og derfor har jeg været så glad for at lave denne her. Og det kan, altså, fordi nu er den historie ude af mig. Og, venter der andre strindbergske opgør? Ej, altså, jeg har måske har sådan tænkt, det kunne være sjovt at lave en tredje, men altså omvendt, så er det også så hevigt, og jeg har også, lige nu har jeg sådan lyst til at komme ud og arbejde med et stort hold og med en bredere fortælling, og det var jo sådan, jeg startede, og jeg synes, det kunne være så sjovt at se, hvad har jeg egentlig fået ud af, jeg har egentlig sådan skrevet selv, at nu lukker jeg lige de her helt, helt små produktioner med denne her. Nu har jeg lavet 4. Ja. Jeg har formået at lave et lille produktionsselskab, og det vil jeg rigtig gerne arbejde på. Bliver ved med at være her, og vi kan lave forskellige film. Babyfilm. Ja, babyfilm. Ja. Det har jeg jo overtaget nu her på den, altså det har jeg haft det før med Ulrik Thomsen og Jesper Christensen. Ja. Så lukkede vi det, fordi det var jo den rene ruin. Men så tænkte jeg, efter det havde været lukket et år, ej, nu har jeg brugt så mange år af mit liv på det, og nu vil jeg prøve alligevel en gang til at se, om det kunne lykkes at lave sådan et alternativt produktionsselskab. Så Frøken Julie har jeg helt selv stået for. Ja. Og tænker på at kæmpe for at kunne fortsætte det. Så det vil sige, at babyen er måske blevet så stor, at babyen kan gå selv? Ja, nu håber jeg i hvert fald kan gå så meget. Så jeg har fået noget støtte fra instituttet på denne her, og nu håber jeg selvfølgelig, at jeg kan følge det op og få lavet en film, sådan så jeg har bare tilnærmelsesvis nogle vilkår, alle andre arbejder under, ikke? Fordi at man kan jo ikke skrive på en film, jeg har jo ikke haft nogen penge, og jeg har kun lavet det på 8 dage. Det er filmen, der tæller, og det ved jeg godt. Og derfor er det også halsløs gerning at kaste ud i at lave en film på den der måde. Ikke? Men man kan sige, at min passion for at fortælle historien, den altså overskygger det der med, at man siger, kan det lade sig gøre? Men det kunne lade sig gøre. Og nu ser vi, hvad der sker med dig og med babyfilm og dine historier. Held og lykke. Tak.